Så har vi rundet endnu et årsskifte, både på værkstederne og i Café Oasen, og selvfølgelig på hele Troelsbro. Og når det sker, så gør vi helt som vi plejer. Vi kigger bagud, og vi kigger lidt fremad, og så ønsker vi godt nytår til hinanden. Og det betyder nytårstaler i alle ender af huset, og måske er der nogle af jer, der allerede har hørt adskillige af slagsen, både fra dronningen og statsministeren, og måske også min fra i morges til værkstederne. For de af jer, som også hørte med der, så må I lige leve med, at der er nogle ting, som I får en gentagelse på. Det håber jeg er okay. Og som I ved, så plejer jeg jo tit at læne mig op af dronningens nytårstale. Fordi hun plejer at sige mange kloge ting, men i år, der ryddede hun bordet ved at fortælle, at hun stopper som dronning. Og det blev jeg selvfølgelig rigtig ked af, fordi det betyder også, at jeg skal kigge efter min inspiration andre steder. Men det er altid en god øvelse at stoppe op, når det er jul og nytår. Det går rigtig, rigtig hurtigt i dagligdagen. Vi skynder os rundt og har gang i en masse forskellige ting, og det sidste år, det er for mig i hvert fald fløjet afsted, og jeg har haft alt for lidt tid til at kigge forbi, både på værkstederne, men sørger også i Oasen, hvor der sker en masse. Og heldigvis så er I jo i gode hænder, det ved jeg, hos 2 gode ledere, Annette og Jannik, og en rigtig god personalegruppe, som holder styr på det hele. Og de har heldigvis også fortalt mig rigtig meget løbende om, hvad det er, der sker. Og jeg kan høre, at der sker nogle rigtig gode ting i Oasen for tiden. Det er noget, som vi har arbejdet sammen omkring, og jeg synes bare, det er dejligt at se, hvordan de nye ting blomstrer frem. I har arbejdet med måden på, hvordan man kan involvere og inddrage medlemmerne. Medlemsrådet det er blevet nedlagt, men I har fundet endnu bedre veje til at sikre, at alle medlemmer har indflydelse på og kan være med til at bestemme, hvordan tingene skal være i klubben. Så tusind tak for jeres engagement og idéer og rigtig positiv måde at være med til at udvikle på tingene. Det glæder mig til at følge i 2024. Der er også sket en masse omkring musikaktiviteter. Det kan man jo høre, når man går forbi om eftermiddagen. Der er kommet nye instrumenter, og bandet det kører derudad. Det er helt tydeligt, at det er en meget populær aktivitet, og der er mange medlemmer, der endelig har kunne få lov til at udfolde sig med både sang og forskellige instrumenter. Vores band de deltog i MGP i marts og planlægger at deltage igen i 2024, hvor månedens fredagsfest bliver flyttet til netop den lørdag, hvor der er MGP. Og det er til april, det sker. Så på den måde så kan alle være med, enten som deltager i bandet eller som hæppere. Og det tænker jeg lyder som en fed dag. I har også prøvet mange forskellige aktiviteter, f.eks. teatersport, hvor medlemmerne selv har været med til at vælge emner og indhold, og hvor der har været mulighed for at få lov at spille nogle helt andre roller, end dem man plejer at være i. Der er spillet masser af floorball. Det er en gammel kending, som I har holdt fast i det meste af året, fordi der er mange, der synes, det er en rigtig dejlig sport, og det giver masser af sjov og sved på panden. Krop, sind og by og prøv noget nyt med Oasen, det var nogle helt nye aktiviteter, hvor I var på tur rundt i byen for at se, hvad der sker i Hillerød, og for at se, hvordan man kan bruge byen. I kreaaktiviteterne, der har I haft gang i en masse forskelligt også, med voksfigurer og mosaik, strukturmaling, silkemaling og meget mere. Og det er altid spændende for mig lige at kigge ind og se, hvad der nu er gang i. Og noget, som der har været i gang i, det må jeg sige, det er der dele med jeres fester. Der har været et festudvalg, hvor medlemmerne har været med til at vælge temaer, og der har været mange forskellige temaer, og I har været med til at planlægge festerne. Og jeg forstår, at det er sådan, planen er for 2024 også. Det har set super sjovt ud, og jeg er rigtig ked af, at jeg ikke en eneste gang har nået at være med til en fest i Oasen. Så det er mit nytårsforsæt for 2024, at det skal jeg prøve. I 2024 kommer der til at være nogle længere aktivitetsrull, så man bedre kan nå at fordybe sig og vende sig til de nye aktiviteter, som er på programmet. Og når jeg tænker på 2023 og Oasen, så synes jeg i virkeligheden, at I har ramt en virkelig god balance mellem det her med nyt og gammelt. Og jeres café, det er bare blevet en hyggelig base, hvor det er rart at kigge forbi. Så jeg tænker, at jeg er en rigtig, rigtig heldig centerleder, som har så mange
gode, dygtige, hjælpsomme medlemmer og medarbejdere. Og det er absolut en af grundene til, at jeg elsker mit arbejde. Noget af det, som I er rigtig dygtige til, det er det her med at være gode kammerater, og det med at passe godt på hinanden. Og oasen er over alt andet et fællesskab. Og det her ord fællesskab, det tænker jeg har gået igennem næsten alle mine nytårstaler, jeg har holdt her i huset. Og kan vidst, hvorfor det ord det bliver ved med at dukke op. Jeg tror, jeg selv synes, det er vigtigt, at det her med, når vi er fælles om ting, så er alting bare sjovere. Det sker også, at der er ting i oasen, der kan være lidt ting, der kører lidt af sporet, men så længe man er sammen med nogle andre omkring det, så kan det faktisk godt lande nogenlunde okay alligevel. Når man har nogen at dele tingene med. Og også nogle at dele alle de små sjove ting, der sker i hverdagen, de bliver bare bedre af, at man er sammen med andre. Når jeg sidder på mit kontor om eftermiddagen, så kan jeg ofte høre sådan en glad summe af stemmer nede fra IT-rummet, hvor der er et helt særligt fællesskab i gang, hvor der grines og hygges med sjove videoer, altid sammen. Og jeg kan høre en sprudlende energi, når der bliver spillet musik inden fra musiklokalet. Så det at være sammen med andre om noget, det er lig med et fællesskab. Og jeg tror faktisk på, at det er noget af det allerfineste, vi har her i huset. For når man har følelsen af at høre til, så gør det noget rigtig positivt for os alle sammen. Og det, som altid gør mig rigtig glad, det er, at fællesskabet i oasen, det er et åbent et af slagsen, hvor der er plads til at være forskellige, og det er også helt okay, at man ikke har lyst til at lave det samme som alle andre. Hvis jeg kigger på opslagene på Facebook for året 2023 i oasen, så har der virkelig været plads til at lave mange, mange forskellige ting, men altid sammen med nogle andre. Så det er dejligt for mig at se, at uanset hvad I laver, så passer I godt på hinanden. Der er altid smil på læben, når jeg kigger på de billeder. Og det her med at være gode til at passe på hinanden, det er faktisk vigtigt, når man tænker på, hvor mange mennesker, der er samlet, og hvor tæt I tit sidder på hinanden. Så tusind tak til jer alle sammen, fordi I er gode til at passe på fællesskabet og på vores klub. Jeg tror ikke, det er helt tilfældigt, at folk, der kommer ind her i huset, de altid siger, hold da op, hvor er det fantastisk, hvor er det et gæstfrit hus. Det er jo faktisk fordi, at når I tager imod og fortæller om, hvad der sker, så sker det med en overstrømmende glæde og åbenhed. I 2023 så er der kommet mange nye medlemmer og også nye personaler til, og for ikke at komme til at glemme nogen, så vil jeg ikke nævne nogen her. Men jeg vil i hvert fald sige hjertelig velkommen til alle jer, som var nye i 2023, og også en særlig tak og en kærlig tanke til dem, som er stoppet hos os i løbet af 2023. Men tusind tak igen for jeres gode måde at byde nye velkomne på. Det betyder rigtig meget. Lige op til jul, der havde vi en masse sygdom i huset, og det var også rigtig dejligt at se, at der var man i stand til at hjælpe hinanden på tværs med at få tingene til at hænge sammen. Der var på et tidspunkt i starten af december, det var næsten lige så skørt som under corona, der var så mange, der var syge, at jeg kom til at tænke på coronatiden, som jo var en helt skør tid, også i oasen. Kan I huske den tid, hvor vi havde målepindene klar, og vi nærmest ikke kunne møde hinanden på tværs, og sad i 3 grupper, og næsten aldrig mødte hinanden. Det var en rigtig skør tid, og jeg er glad for, at tingene har ændret sig. Jeg vil sige jer alle sammen hjerteligt tak for jeres bidrag i 2023. Det her hus og oasen, det vil helt sikkert ikke være det samme uden lige præcis jer. Så jeg håber, at 2024 den bliver fyldt med rare, sjove og hyggelige stunder, både i hverdagene og på de dage, hvor der er fest og der sker noget særligt. Det er jeg helt sikker på, fordi det plejer altid at være sådan, det er. Så her til sidst, så vil jeg bare ønske jer et rigtig godt nytår, og pas godt på jer selv og på hinanden.